Det har altid betydet meget at komme ud og være i naturen. Man slapper af i naturen. Og på et tidspunkt i mit liv, der kunne jeg mærke, at det havde jeg bare større behov for. Det gik stærkt, rigtig stærkt, arbejdsmæssigt. Og den natur, der var heroppe, var så meget anderledes, end jeg havde prøvet før. Den var barsk, og den var storslået på en helt anden måde, end jeg havde prøvet før. Og man følte sig måske lidt mindre og lidt mere ydmyg. Så jeg rykkede teltpælene her til Klitmøller og for at komme tættere ved havet og ved skoven og bruger naturen utrolig meget i dag. Jeg har arbejdet med bæredygtighed i mange forskellige aspekter og skalaer. Jeg har arbejdet med bæredygtighed inden for arkitektfaget. Jeg har arbejdet med bæredygtighed inden for replans, planlægning. Og jeg har arbejdet med bæredygtighed helt ned på detaljniveau. Og nu arbejder jeg med bæredygtighed inden for ingeniørfagene. Mit arbejde i dag er hovedsageligt fokuseret inden for DGNB-certificeringer. Og det har jeg egentlig valgt, fordi det har givet mig en fleksibilitet i forhold til at kunne arbejde hjemmefra. Hvilket jeg virkelig værdsætter. Det er en stor frihed at kunne sidde hjemme og planlægge sin arbejdstid efter, hvordan det passer. Bæredygtighed er jo mange ting, og på et tidspunkt i mit liv følte jeg måske ikke, mit liv var så bæredygtigt. Hvilket også var en del af beslutningen om at prøve at rykke teltpælene op og prøve noget andet. Og lidt mere større fokus på ens mentale sundhed og også generelt bare fysiske sundhed. Så bæredygtighed er noget, som jamen det er overalt, i alle aspekter. Så hvorfor ikke også kigge på det i forhold til ens eget liv?